vej i Bloms. Og det er sammen med Victor her. Det er det. Nå, men vi går her i Skanderborg og skal her i Bloms. Vi kan se. Nå, lad os kigge på skiltet her. Bloms. Der skal vi lige med. Og nu venter vi sådan på, at der kan komme en grøn. Ja, det er der allerede. Og se, der er en krokodil. Der er 2 for 1. Wee! Det er fandme dyrt. For et par sweet shirts. Ej, en bænk. Og nu er vi på vej hen til julemanden. Goddag. Giv mig den pakke. Au, nej. Stop. Jeg vil have den. Nej. Fuck, en kniv. Er det ikke sejt? Og den er awesome. Men det er jo satire, det her. Det må det være. Der er satire derovre. Men nu er vi så i Bloms. Så skal vi til at trække et nummer. Kan du godt det, Victor? Fik nummer det der. Giv nummer... Ej, et juletræ. Der er ingen stjerne på. Ja, vi skal have hindbærsnetter. Sådan 2 tager. Skal vi ikke lege lidt her, Victor? Jeg er en havfru. Ej, jeg vil hellere være den der. Ej, det er bare en fisk. Wee! Hej. Hej, jeg hedder Hans Jørgen. Hej. Hej. Jeg hedder Birgitte. Jeg tror, jeg skal have nogle nye briller. Ja, det, Og så lige en her. det tror jeg godt nok er en god idé, du får det nu. Neutral og easy. Den er så glat. Hans Jørgen. Og hvad vil du så, Hans Jørgen? Skal du have nogle nye briller? Nej. Skal du have en ny parfume eller neglelak? En fræk make-up her. En rigtig fræk. Den gør sådan en tur rigtig pæn. Så kommer man nemlig til at ligne sådan en dag. Det er en lækker bisken. Ja, det. Så er vi på vej ud af Bloms. Så vi har lige været inde i Føtex. Det gør vi. Nu er vi ude igen. Og nu skal vi spise vores hindbærsnitter. Victor, tager du den frem? Ja. Wee! Så går vi i gaden og spiser. Hej, Victor. Hej, og tak fordi I så videoen. Håber I vil se nogle af vores andre videoer.